Fredagskamp i Superligaen, et OB-hold, hvor krise staves med meget stort K på Fyn i øjeblikket. 6 Superliga-kampe i træk, uden sejr, altså også bare, eller men 6 nederlag for at gøre det, nemt endnu værre. Nu kommer AGF på besøg, det er sådan en størrelse, som man aldrig rigtig helt ved, hvor man har henne. Ja. Er det den rette modstander for OB, eller forværrer de bare krisen, tror du, i årsjanerne? Åh, det ved jeg ikke, i og med, at de har tabt 6 kampe. Altså, de har heller ikke scoret de sidste 5, så det er endnu værre jo. Men AGF er også rimelig dårligt kørende. Jeg vil faktisk sige, at et så selvtillidsforladt hold som OB, jamen, det er guf for en spiller som Duncan. Altså, han skal ikke bruge mange chancer, og OB giver mange chancer væk. Så jeg har Duncan som målscorer. Jeg sad så OB's seneste hjemmekamp, det var mod FC Midtjylland, og der formåede de faktisk at holde midtjyderne stangen de første 45 minutter. Så de skabte et par chancer, men de formåede slet ikke at udnytte dem. De er virkelig, virkelig ufarlige op foran mål. Så jeg har lidt fokus på OB's defensiv. Jeg tror også, de kommer til at prøve at stå imod AGF langt hen ad kampen. Jeg kunne meget vel forestille, at vi får en 0-0 løsning efter de første 45 minutter. Så jeg spiller 0-0 efter første halvleg. Du tror ikke på mål? Jo, efter pausen. 487 minutter uden mål. Det er helt præcis, hvor lang tid OB har spillet. 7 ud af 11 kampe har de ikke scoret i. Men nu kommer AGF, og jeg har været nede og kigge i statistikker her. Det plejer nemlig at være sjovt, når de her to hold de mødes. I kun et ud af de sidste 9 indbyrdes opgør har begge hold ikke scoret. Så scoringskriser eller ej, og alle stimer skal jo stoppe et eller andet sted. Som Mikkel siger, det der OB-forsvar giver edderbrudere med mange chancer væk. Og når jeg kigger på, hvordan de sidste 6 opgør i Odense har været, 1 OB-sejr, 2 uafgjorte, 3 sejre til AGF. AGF kan godt lide at spille i Odense. De sidste 2 kampe der er endt 2-2. Jeg tror, at alle stimer jo skal stoppe på et eller andet tidspunkt. Så selvom der ikke er noget som helst belæg for mål i den aktuelle form, så siger statistikken, at det bliver en målrig kamp. Jeg spiller over 2,5 mål. Sådan lidt uenighed her. Spørgsmålet er så, om vi kan blive enige om at anbefale et spil, om det er en nulløsning efter de første 45, om der er over 2,5 mål, eller om det bliver ham der. Duncan, der scorer. Hvad skal vi sige? Jeg kunne godt forestille mig at komme mål faktisk. 2 hold, som skal lidt derudad. Vi får se, om de kommer før eller efter pausen, men i hvert fald mål er vores spil herfra.